Nej, I improviserer med tankerne på de der teknikker, vi har. Tempoet med signalgivningen, og så slutte af. Bum. Så den ene angriber, den anden han. Ja, okay. Og så færre! Så er det. Okay, så lad os samtidig, hvem er jeg angriberne? Du er angriberne. Godt nok. Så tager vi Frey. Ligesom ikke så fuck med dig. Tænk på koden derhjemme. Lad os slå ham ind. Ja. Jeg fik den langt tilbage, men... Det skal jo ikke. Så er det dig, der angriber den. Måske ikke er det en frække for det bare. Og så drejer det ned rundt. Øj, det var noget. Og så Fabian. Jeg synes ikke, han kunne slås. Det ser store krop, det er lige bevægelse på hovedet mellem høne. Hold op. Kom med, kom med på! Det var ikke sjovt, men noget af det ser super ud. Hvad så din søster? Det var fedt. Nice. Blod, ben. Hvordan landte du der? Landhævet. Ja. Med lov. Hvor meget? Hoppede du selv, eller blev det kastet? Jeg hoppede. Og han kastede. Nu må man meget gerne huske tempoet stadigvæk, huske teknikkerne, men man må godt være lidt stemme, kan jeg se trold. Du må lige forklare, fordi jeg var ikke til frys til det her. Nej, det er Der bliver også ikke stop, og så stop. Ja, højt da, I må godt skuespille. Lige før, der var I meget koncentreret. Der var meget fokus på teknikker og det hele, men jeres vildskab fra starten af var væk. Så hvis man har det i sig, må man godt være lidt mere vild skuespil på det, men det må ikke være så virkelig... Frys er bare, så stopper du lige der. Hvis man kan. Lad os prøve. Koldberg, rykker du ikke lidt til højre? Kom ind og hold op. Du skal låne lidt flade lokaler. Du skal have noget. Der må ikke noget udlåst. Jeg kan altså ikke. Jeg kommer svært med noget. Okay. Nå, hvor er det rart at se, at han bliver rundt. Det er lige med vildt. Der er lige en men ikke overhovedet. Husk, du må også godt vende til frysing også. Det er meget bedre. En eller anden frys. Så skal du ind. Skal du ind? I vil bare gerne se dem på tv. Okay. Det er så sjældent, det sker, Mark. Så er det sådan en laks ud, er det ikke? Skal du ikke? Ja. Jeg var helt. Men så typisk her vil der jo være en god mulighed for at skifte ind. Hvem der nu vinder. Ja. Okay. Så, syg. Og der gør noget. Det er godt. Der er en energisæt der. Hvem fik hvem? Ja, så er det flot.
Det er klart. Det havde jeg ikke regnet med, der kom bare en flyvelego ind rundt. Og jeg havde lidt pude, så det var Ja, det var meget, altså. Ja, så! Sikkert. Kommer der. Hvis næste gang hende så viser mit ansigt igen, så kommer der 20 ud og siger, han kan nævne gammel derovre. Løb, han kan nævne gammel. Bare roligt. Bare prøv, han kan roligt falde og sådan noget. Det er skide godt. Yes. Tjern, så færdig. Så er færdig. Ja, godt færdig. Regningsspilleren skal bare ned. Få ned, Daniel. Nej, det er